Danmark står i en alvorlig situation. Jeg skal ikke ud og sidde og spise is eller et sted, hvor der er en masse mennesker, fordi... Det er tankeløst, og det er først og fremmest hensynsløst. Det vil jeg så vente mig at gøre til næste år, så vil jeg spise mig en is ude på min altan. Så lige smøgnet af munden, så jeg ikke bliver fuldstændig blæst i det endnu her. Hej og velkommen tilbage til Oscar på. I dag er vi taget til København, og vi skal simpelthen tage temperaturen på folk. Det bliver med godt gammeldags numsetemp. Og i dag, der er emnet corona. Ej, Christian, for... Altså, det er jo skide godt, men du kommer jo med i billedet. Nej, du skal jo bare lave lyd, jo, ikke? Så det er jo... Men altså, det er pissegodt. Jamen, den er lige ved at være der. Hvordan føler I, at corona sådan har påvirket jeres hverdag? Altså, vi har jo online-undervisning, så vi har ikke været i skole eller set nogen af vores klassekammerater i sådan 2 måneder. Er det din cykel, den her? Ja, det er det. Hvad er det for en sag? Det er bare min cykel. Det er ret nederen, fordi at man kan ikke sådan så meget sådan, altså... Vi får ikke lov til at være sådan, lige så tæt på hinanden, som vi plejer. Altså, man er ikke lige så meget sammen med ens venner, og sådan... Det er lidt sådan, jo... Heldigvis så går det bedre efter skolen, fordi vi hænger lidt mere ud efter skolen, end vi gør, fordi vi er jo delt op i hold, så vi må ikke rigtig se så meget ind, når vi er inde i skolen. Så vi hænger efter. Ja, vi ses mere efter. Yeah. Jeg føler faktisk, at på grund af corona, så har man en eller anden følelse af sådan lidt ensomhed, som man ikke havde før. Det er fandme blevet meget kedeligt og svært at se drengene igen. Og hvad gør man så for at se drengene alligevel? Så ringer man bare sammen, facetimer en masse og mødes her og der, hvornår man har tid. Altså man vælger et par stykker, som man så ser, i stedet for at man ser 20 mennesker, så ser man måske til 3 stykker. Hvad synes I om hende der, Mette Frederiksen? Er I nede med det? Det ved jeg sgu ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige lige nu. Det går da okay, tror jeg. Du er måske lidt forelsket med det? Måske, ja. Jeg synes, hun gør det godt. Ja, hun prøver sit bedste. Hun har bare ikke rigtig nævnt så meget om første og anden G'erne i forhold til, hvornår vi kommer tilbage. Så er I sådan lidt forvirret? Og hvad er den her følelse lige nu? Er man frustreret? Eller? Man er lidt frustreret, også fordi sådan, det har været lidt uklart, og nu er vi sådan næsten de eneste, der ikke skal tilbage. Tak for lokskulder. Kunne du godt med det, folk? Nej! Jeg synes, hun håndterer situationen rigtig godt. Ja, det er jo svært at håndtere det. Jeg synes, hun gør det på en god måde. Nej. I kan ikke lide Mette Frederiksen? Vi er også efterskoleelever, så vi fucking hader hende. Hvorfor hader I Mette Frederiksen? Jeg hader ikke Mette Frederiksen. Jeg forholder mig neutralt. Hun gør det godt, men det er jo godt sådan lige overtænkt en smule med at åbne for meget og sådan noget. Ikke? Er det sådan åbne de rigtige ting, i stedet for at tage rigtig god tid om det? Fordi lige pludselig, så kan det bare backfire, og så er vi tilbage til, hvor alle bare skal være indenfor igen, ikke? Der er mange forskellige teorier, når det kommer til corona. Der er dyremarkedet i Wuhan, så er der kinesisk laboratorie, og simpelthen nogen, der går så langt og tror, at det er 5G-master. Og 4G var noget, der gik ind og ramte bredt på os alle sammen. Der er 5G noget, der hedder beamforming. Det går simpelthen og rammer mig direkte. Human targeting. Corona. Der kom en gut, der hed Corona. 5G eller flagermus? Flagermus. Flagermus, helt klart. Altså, jeg tror, at den der med flagermusen, det kunne jeg godt finde på at tro på. Altså. Kineser. Den siger jeg. Bam. Bim, bum. Det er Huawei. Altså, jeg ved ikke så meget om det, så... Jeg tror ikke, det er et laboratorie. Jeg tror også på flagermusen. Det med madmarked eller laboratorie, det er jo klart det, der giver mest mening. 5G, det er sådan noget... Flat Earth-agtigt. Den eneste, jeg rigtig har hørt så meget om, det er den der med den der flagermus eller sådan noget i Kina. Der er simpelthen nogen, der tror, at de her 5G-master, der sidder rundt omkring, de sender sådan signaler ud, og det er det, der rammer folk og giver folk corona. Er det noget bullshit? Det lyder lidt mærkeligt. Det er helt naturligt, at vi er bekymrede. Men lad os sammen skabe nyt håb i en svær tid. Jeg har noget 15 pakker rugbrød, der er på vej og sådan noget. Nu skal vi stoppe videoen, vi har ikke mere tid.
Ved du hvad, Christian? Det har simpelthen det har været en fornøjelse at have dig med i dag. Husk at like og subscribe og klik der og der og lige der og alle mulige steder.